Jeg har fået en opgave. Jeg skal adressere kvalitet i undervisning med støtte fra digitale teknologier. Og det vil jeg kaste mig ud i inden for rammen af de næste 4-5 minutter. Og jeg vil meget kort sige lidt om den organisatoriske baggrund, jeg arbejder i, så I forstår lidt af den sammenhæng, hvor mine overvejelser kommer fra. Der vil være nogle ting, der ligner, men der vil også være nogle organisatoriske ting, der er forskellige, og det kan være meget godt for jer, at I lige kender dem. Derefter vil jeg interessere mig lidt for alle de der nye begreber, ord og teknologier, og spørge, hvor meget er nyt? Er det sådan, at vi får e-læring eller educational IT på måder, så vi skal smide alt, hvad vi kender ud? Eller er det alligevel sådan, at ganske meget er ved det gamle? Altså der er mange ting, vi gør, som vi skal blive ved med at gøre, og så har vi fået nogle muligheder, som kan supplere det, vi gør. Og det er nok den sidste opfattelse, jeg er af, at jeg anlægger en lidt konservativ tilgang, fordi det er ikke alt, hvad vi gør, som forandrer sig, selvom så der kommer digitale muligheder. På den anden side, så er der også muligheder, vi bør tage stilling til, og for nogens vedkommende tror jeg også, vi skal tage dem i brug. Så det er dagsordenen, og så vil jeg slutte af med at give nogle eksempler på, hvordan jeg synes, at digitale muligheder i educational IT faktisk kan støtte noget af det, vi er interesseret i. Så det er min dagsorden. Meget kort, jeg kommer fra Aarhus Universitet. Aarhus Universitet er inden for de sidste år blevet meget stor. Vi har haft en fusionering af universiteter i Danmark, der har betydet, at Aarhus Universitet i dag har næsten 4-10.000 studerende. Vi fik for år tilbage en fusion, der gjorde, at vi stod med 9 fakulteter. Og i 2011 besluttede vores ledelse, at vi skulle reorganisere universitetet, sådan at vi nu har 4 meget store fakulteter. Og det bliver ikke hørt i det her. Pointen er kun, at det er blevet en meget stor organisation. Og jeg arbejder på det, der nu hedder School of Business and Social Sciences, som vil svare til at lægge hele Norges Handelshøjskole sammen med hele psykologiske fakultet, hele samfundsvidenskabelige fakultet og hele juridisk fakultet. Altså så stor og så vidt spændende er fakultetet blevet. Så jeg arbejder på et fakultet med 14.000 studerende og 1200 undervisere med 7 meget store institutter. Vi kalder dem institutter, men vi vil næsten kalde dem universiteter, vil jeg tro. De er blevet meget store. Så det er min virkelighed, og der leder jeg et center for undervisning og læring, som i alt har 21 fuldtidsansatte, der arbejder med udvikling af undervisning på School of Business and Social Sciences. Og jeg har 8 medarbejdere, der arbejder med universitetspædagogisk udviklingsarbejde, kursusaktivitet, udviklingsarbejde, og jeg har 8 medarbejdere, der arbejder med educational IT. Men det er en pointe, at vi er i samme center, og at tingene smelter mere og mere sammen. Men det er altså den organisatoriske ramme, og jeg er altså ansat et sted, hvor dekanatet har været indstillet på at investere ganske meget i udvikling af undervisning. Godt. Det er detaljer om, hvad vi laver, det svarer jeg selvfølgelig gerne på, men det skal vi ikke ind på nu. Derimod skal vi direkte til sagens kerne, der går på, at der er kommet et væld af nye begreber ind i vores undervisningsverden. Og nogle af dem står der, og sjovt nok er de alle sammen på engelsk, stort set. Altså, der bliver talt om informations- og kommunikationsteknologi, og e-læring og learning management systemer, blended learning, digitaliserede læringsobjekter, MOOCs, blogs, diskussionsforer, og man bliver helt forpustet. Der er kommet en række nye ting ind i vores verden, nogle nye muligheder, som alle sammen har at gøre med de medier, hvor igennem vi underviser. Og spørgsmålet er, hvad stiller vi op med dem?
Jeg har et svar, og det er simpelthen hovedpointen i mit oplæg, og det kommer nu. Det må jeg gerne notere, fordi så kan I gå hjem og sige, at der var faktisk en pointe. Og pointen er, at de der ting er interessante for os, hvis de hjælper os til at aktivere de studerende før, under og efter den undervisning, vi har, hvor vi møder dem. Det er simpelthen hovedbudskabet. Og jeg vil stramme den. Hvis de nye medier ikke hjælper os til det, så skal vi ikke have den. Det er det der er opgaven. Og for lige at understrege et par ting, som jeg har erfaret, at der er brug for at understrege, så vil jeg sige, at Educational IT handler ikke om at videofilme undervisning. Det er ikke særlig interessant. Det handler ikke om fjernundervisning. Det kan godt være, at det kommer til det. Det kan også godt være, at I har lyst til at undervise kinesere med fjernundervisning. Men det er ikke det, der er interessant lige nu. Det interessante er, hvad Educational IT gør ved undervisningen på campus. Og endelig, så er sagens kerne, det vigtige ved Educational IT, det er heller ikke, at vi nu kan cirkulere en masse undervisningsmateriale på en meget nem måde. Ikke at jeg ikke synes, det er vigtigt, altså at vi har fået, skal vi sige, et nyt posthus. At vi nemt kan distribuere undervisningsmateriale, det skal vi selvfølgelig benytte os af. Det er en kæmpe administrativ lettelse. Men det er heller ikke sagens kerne. Det er noget andet, det handler om. Og det handler om det der. Kan vi bruge det til at engagere studerende i arbejdet med relevant stof før, under og efter, at vi møder dem ansigt til ansigt? Det er sagens kerne. Og lad mig prøve at argumentere for det. Altså det er synspunktet, nu kommer argumentationen. Se, jeg vil sige, at selvom så vi har fået mange nye muligheder, så er der også utrolig mange ting, der er helt ved det gamle. Det har på universitetet altid handlet om at levere forskningsbaseret undervisning. Det har altid handlet om at skulle tilrettelægge undervisningen på en hensigtsmæssig og god måde, effektiv måde. Det har altid handlet om, at vi gerne vil have aktive studerende, som involverer sig i en læringsaktivitet, der gør, at de får en dyb forståelse af faget. Og det vil sige, det er stadigvæk opgaven. Men det kan godt være, at vi skal bruge anledningen, nu hvor vi bliver lidt udfordret af teknologien, til lige at minde os selv om, hvad det så egentlig indebærer. Og det vil jeg bruge en lille smule tid på. Og lad os tage fat på det første. Vi skal levere forskningsbaseret undervisning. Det, i den danske sammenhæng, der står det simpelthen som første paragraf i universitetsloven, at det universitetet gør, og det er for øvrigt, det er vi de eneste, der gør, vi leverer forskningsbaseret uddannelse og forskningsbaseret undervisning. Det er det, vi skal. Hvis vi skal prøve at udfolde det en lille smule, hvad betyder det så? Ja, så betyder det, at vi skal lære de studerende at bruge fagets empiri, teori og metode. Det står faktisk også i det danske regelsæt. Vi har en række papirer, som er affødt af Bologna-processen, og vi har blandt andet noget, der hedder kvalifikationsrammen, det har I også, vil jeg tro. Den er meget ordrig, men hvis man skal gøre det, sammenfatte indholdet meget kort, så står der, at en kandidat skal kunne netop det her, beherske fagets teori, empiri og metode. Erhverver sig den form for kyndig omgang med viden inden for det psykologiske felt, eller økonomiske felt, eller hvor det nu er, vi er. Så det er opgaven. Både sådan, som den er formuleret i regelsætten, men som jeg vil mene også svarer til den praksis, som har været på universiteterne i mange år. Hvad betyder det så? Ja, hvis vi skal levere forskningsbaseret undervisning, så betyder det i manges opfattelser, at vi skal have aktive forskere til at undervise. Og det er en vigtig del af, hvad forskningsbaseret undervisning er, at folk, der virkelig har forstand på tingene, fordi de forsker i feltet, er også dem, der underviser. Det er en væsentlig del af at forstå opgaven. Det er også noget, man i Danmark lægger utrolig meget vægt på i akkrediteringerne, at man har nok aktive forskere bag en uddannelse. Hvis ikke man har det, så bliver man ikke akkrediteret.
nogle billeder med, når vi siger, at en forsker skal undervise. Og det billede, der nogle gange følger med, det er at sige, en mand eller kvinde, der ved, hvad han eller hun taler om, fordi de forsker i et felt, kommer og fortæller andre, hvad det her det handler om. Så der opstår hurtigt et billede af, at en forsker forelæser. Og det gør vi jo på universitetet, og det vil vi også blive ved med, da man kan sige utrolig meget godt om forelæsninger. Det kan være den rigtige undervisningsform, hvis vi bruger den rigtige og til det rigtige. Men der er mere at sige om forskningsbaseret undervisning, fordi hvis vi skal lære studerende at anvende fagets teori, empiri og metode, så er vi nødt til at involvere dem i undervisningsaktiviteter, hvor de prøver det af. Og det vil sige, at vi er nødt til at have undervisningsaktiviteter, hvor de studerende undersøger ting, analyserer ting, rapporterer ting, kommunikerer ting, kritiserer ting, altså arbejder som forskere gør. Ellers så får de ikke lært at beherske fagets teori og empiri metode. Det er så kompleks en aktivitet, at det kan man ikke lære ved at høre om, hvordan andre siger, man skal gøre. Det er man nødt til at gøre selv. Og det er man nødt til at gøre under vejledning, og det er man nødt til at gøre på måder, hvor man også får feedback på, om man er i stand til at gøre det her på det passende niveau. Og det er jo helt andre billeder af undervisningen, der nu toner frem. For så er det undervisningen, der er forskningslignende. Så er vi nødt til at interessere os for øvelser og opgaveløsning og vejledning og feedback. Vi er nødt til at lære studerende at arbejde med systematik og med grundighed og med vedholdenhed. Det er et helt andet billede, og begge billeder er vigtige for at forstå, hvad det er for en opgave, vi løser. Og det her, det er det, som jeg vil sige, det er dybdelæring på universiteterne. Det er, at man lærer at arbejde på den måde, og man lærer at underbygge sin argumentation på den måde, som forskere mener, der skal til, for at man kan hævde, at man ved noget. Så det er opgaven. Så det er ret vigtigt, hvordan vi udfolder vores opgave, for det har undervisningsmæssige implikationer. Og herover der står der sådan en lille sætning, der hedder, fri os fra talemåden, sæt flere stole ind. Og det er en lille hilsen til vores uddannelsesminister i Danmark, som besøgte vores center for nogle uger siden. Og der er vi nødt til at sige til ham, at nogle gange så bliver vi spurgt, om ikke vi kan tage flere studerende på universitetet. Kan I ikke bare sætte flere stole ind? Og der kan jo godt være et par rækker mere. Men pointen er kun, at lige om lidt, så skal de ekstra folk, der sidder på de stole dernede, også have vejledning og feedback. Og så er de pludselig ressourcekrævende på en helt anden måde, end hvis det kun handlede om der kunne sidde et par stykker mere og høre på forelæsningerne. Så vi er nødt til at være lidt skarpe på, når vi kommunikerer med omgivelserne, hvad det egentlig er, vi mener, forskningsbaseret undervisning er. Så det, der skal lykkes på universitetet, det er, at hen over 5 år, der skal der ske en fornuftig socialisering af folk, sådan at de kan noget, som ligner den måde, forskere arbejder på. Det her det er et curriculum for psykologisk bacheloruddannelse i Aarhus, det er ikke jeres. Men pointen er, at vi skal have tilrettelagt undervisning, sådan at der sker en fornuftig udvikling af de her kompetencer hen over 5 år. Og de enkelte undervisere er meget optaget af de fag, de har, og det som det skal være, men nogen er nødt til at tage ansvar for, at der sker noget fornuftigt hen over tid, sådan at fagene og fagenes, de kompetencer, man får ved at adressere de forskellige fag og arbejdsmetoder, summerer op til en socialisering, til noget, der begynder at ligne en forskers måde at arbejde på. Det er en krævende opgave. Og der står også en hilsen til ministeren, der står fri os for al den talte måde om uddannelsesmarkedet. Fordi forestillingen om, at man shopper rundt og tager fag forskellige steder, gerne på andre fakulteter, kolliderer ofte imod det, som er nødvendigt for et universitet, at man er længe i faget, og der er progression, og man bygger op, og det er faktisk lidt indviklet at få de kompetencer, som vi kræver på et universitet. Så alt den her snak om et indre uddannelsesmarked, og hvad det ellers kører i den danske debat, bør man være lidt varsom med. Se,
Det her skal vi have til at foregå under nogle vanskelige vilkår, som blandt andet kommer af, at vi er nødt til at have aktive forskere til at undervise. Men det betyder også, at aktive forskere faktisk også gerne vil have tid til at forske. Så der er grænser for, hvor mange timer vi plejer at tilbyde studerende. Mange steder på det samfundsvidenskabelige område, jeres område, der tilbyder vi de studerende 12-14 timer, når de ankommer til universitetet. Cirka 12-14 timer om ugen, altså 12-14 timers undervisning. Og ret hurtigt trapper vi det ned, sådan at man på kandidatuddannelsen ofte måske kun har 6 timer om ugen sammen med underviseren. Det betyder, at langt det meste af det studerende på universitetet skal de lære imellem de timer, vi er sammen med dem. Og det betyder, at vi skal overveje, hvad skal vi lave her, der gør, at de studerende kan arbejde hensigtsmæssigt længe og hårdt med stoffet imellem timerne. Og hvad skal vi lave her, der gør, at vi giver tilbagemelding på deres arbejde og forbereder dem på det næste lange stræk af tid, de skal arbejde selv. Det er den store undervisningsmæssige udfordring, som vi løser på universitetet. Hvordan sørger vi for, at den samlede semester, skal jeg lige tilbage igen, at det samlede, det er svært det her, vi er flere om at bestemme, altså at det samlede semester summerer op til en fuldtids arbejdsindsats for studerende, når vi ikke møder dem ret mange timer. Og der står også noget der, fri os fra timetalsgaranti. Det er ærligt talt lige meget, om vi underviser 11 timer eller 12 timer. Men i Danmark, der har man forsøgt at få universiteterne til at love, at de vil undervise 12 timer om ugen. Og det er ikke det vigtige. Det vigtige er, hvad der sker her. Og den opgave, den løser vi ikke ret godt. Vores studerende er ikke fuldtidsstuderende. Og nu siger jeg vores, det gælder dem i Aarhus. Det har vi undersøgt ved mit center den ene gang efter den anden. Men det går heller ikke så godt hos jer. Mønster, der er meget fast. På humaniora arbejder de studerende 23 timer om ugen, alt inklusive med studierne. På samfundsvidenskab 28 timer, på science and technology 31 timer, og på health 33 timer. 4 uger inde i semesteret, men før eksamenspresset. Så vi har efter min mening betydelige problemer på det her punkt, så der er noget, vi skal blive dygtige til, simpelthen. Godt. Det stiller jo store krav til tilrettelæggelsen af vores undervisning, hvis vi skal løse den opgave. Og opgaven går ud på, at vi gerne vil have, at de studerende dybdelærer et felt. Hvordan skal det komme i stand? Det kommer i stand ved, at vi tilrettelægger gennemtænkt undervisningsforløb, som, hvis de skal være gennemtænkt, tager stilling til en række spørgsmål. Og det er simpelthen det, der hedder at tilrettelægge undervisning, det er at tage stilling til en række didaktiske valg. Og de spørgsmål, vi tager stilling til, det er, hvem er det egentlig, vi skal undervise i dag? Hvad har de med i bagagen? Hvor langt er de i studiet? Hvad er de interesseret i? Hvad motiverer dem? Så skal vi tilrettelægge inden for nogle økonomiske, strukturelle rammer. Men som underviser er vi nødt til derefter at adressere, hvad skal vi undervise i den her gang? Hvad skal læringsmålene være? Hvad er ambitionsniveauet for de studerendes håndtering af den her stof? Hvordan skal de udprøves? Hvilke undervisningsmetoder skal vi bruge, som er hensigtsmæssige? Og med hvilke medier skal vi gå i krig med opgaven? Det er spørgsmål, man er nødt til at stille sig forud for hver eneste undervisningsforløb, hvis man arbejder, skal vi sige, professionelt bevidst om sine didaktiske valg. Og det er ikke noget nyt. Det er en fuldstændig gennemprøvet didaktisk model, som tager os igennem den række af overvejelser, vi er nødt til at gøre, når vi starter undervisningen. Og der, hvor det nye er, det er her. Men det er kun et element i noget, som i forvejen er en helhed. Og vi ender hernede, og jeg vil give eksempler på, hvordan nogle digitale muligheder kan influere på vores undervisning. Men inden vi kommer dertil, vil jeg gerne adressere de her cirkler meget, meget kort. Men der er noget, der er værd at huske.
Og så det første, når vi har sådan en model, det er måske, at vi skal lægge mærke til, at der også er streger imellem. Og pointen med det er at sige, at tingene hænger sammen. Hvis vi træffer beslutninger om eksamensformer, kan det indvirke på de studerendes aktiviteter i undervisningsformerne. Så valg det ene sted har konsekvenser det andet sted. Det er systemisk, det her. Og i den pædagogiske litteratur, der hedder det alignment, at veltilrettelagt undervisning er karakteriseret ved, at tingene hænger sammen. Sådan at hvis de studerende spørger, når vi er ved at forklare, hvad næste semesters undervisning handler om, og vi er meget engageret, og det er vores yndlingsstof, så spørger de, hvad skal vi lære til eksamen af det her? Så tager de lidt pusten fra undervisningen og siger, det spørgsmål gad jeg egentlig ikke at høre. Eksamen det kommer først om 3 måneder. Kan vi ikke lige få lidt engagement for indholdet, før vi tager os af det bureaukratiske? Så for læreren kommer eksamen til sidst, men det gør det ikke for de studerende. De er nødt til at have nogle kriterier for at prioritere deres arbejde, og de vil også gerne have et liv ved siden af deres studieliv. Så for dem er det meget vigtigt, hvad vi har tænkt os at stille dem til regnskab for. Og det gode svar fra læreren er at sige, det skal jeg fortælle dig, hvad du skal have med dig. Du skal kunne det og det og det og det. Det er tilfældigvis også læringsmålene for faget. Og hvis det er sådan, at du kaster dig ind i de undervisningsaktiviteter, jeg planlægger, så er der god sandsynlighed for, at du lærer det, der er nødvendigt til, at du også kan få en god karakter. Hvis man kan svare det, så giver det mening for de studerende. Så er der en meningsfuld arbejdsramme. Men problemet er, at det skal jo være rigtigt. Så vi skal jo have truffet den slags valg, hvor tingene passer sammen. Og det jeg prøver at sige her, det er, at de vigtigste valg ved undervisning træffer vi, før vi møder de studerende. Kvalitet afgøres i planlægningen langt mere end i performance. Og kvalitet hænger på, hvad vi laver sammen i lærergruppen. For planlægning og organisering, det er noget, vi er sammen om. Så det er en meget vigtig reminder fra den her model, at kvalitet sikres i organisationen, ikke af den enkelte underviser ude i klasselokalet. Men lad os så lige prøve at adressere de her ting meget kort. Indholdet, man kan give mange forskellige begrundelser for indhold, men man bør kunne begrunde sit indhold. Og for eksempel, så kan det være fantastisk god begrundelse, at det vi skal bruge tiden på i det her semester, det er simpelthen det sidste nye forskning. Det er forskningens grænse. Det kan være et rigtig godt argument i forhold til kandidatstuderende, som har været på faget længe, men det kan godt være, at det er en forkert begrundelse og forkert valg i forhold til første semester. Så pointen i alt det her, det er, at vi skal have gode grunde til det indhold, vi vælger. Det kunne man sige mere om, det springer jeg lige over her, fordi vi har andre ting på dagsordenen. Men man skal kunne begrunde sit valg, og man skal kunne give grundene til sine studerende. Men det er ikke nok, at vi vælger, hvilket indhold vi skal behandle. Vi er også nødt til at tale med de studerende om, på hvilket niveau de skal kunne beherske det her stof. Og der er meget forskel på at bede de studerende om at kunne opregne nogle citater eller nogle definitioner, eller om vi beder dem om at sammenfatte med egne ord indholdet af en stor og kompleks teori, eller om vi beder dem om at kunne analysere forskel og lighed mellem en teori og en anden teori, eller om vi beder dem om at sætte det stof, vi arbejder med i det her fag, som handler om magt, det skal de kunne sætte i relation til viden, de har fået et andet sted om demokrati. Eller om vi beder dem om at tage stilling til, om det her det er ordentligt underbygget efter videnskabelige standarder, eller om vi beder dem om at anvende den nye viden på cases, eller på opgaver, eller analyser. Så det er ikke nok, at vi fortæller de studerende, hvad vi skal behandle. Vi skal også fortælle dem, på hvilket niveau de skal kunne beherske det. Og det er det, hele samtalen om læringsmål går ud på. Og den samtale er vigtig, fordi den er vigtig for, at vi kan motivere de studerende og sige, hvis du knokler i 15 uger sammen med mig i det her semester, så er der grund til at tro, at du efter undervisningen kan følgende. Det er simpelthen en del af at motivere,
samværet med de studerende. Og hvis ikke vi har gjort os klart, hvad læringsmålene er, kan vi jo ikke gå ind i den samtale. Men den anden grund til, at det er vigtigt, det er, at uden at vi har gjort læringsmålene klare, kan vi jo ikke vælge undervisningsformer rationelt. Hvad er det for aktiviteter, der er grund til at tro leder frem til det her? Og endelig, men det er i Danmark, der er læringsmål blevet en del af definitionen på karaktererne. Hvis vi skal give 12, så står der i karakterdefinitionen, så skal man indfri læringsmålene uden fejl, eller kun med meget, meget få fejl. Så i Danmark er det her også blevet til en grundlag for karaktergivning. Så der er mange grunde til at være omhyggelige med præciseringen af læringsmålene. Så skal der vælges eksamen, og det har vi snakket om, at eksamen er noget, der indvirker på samværet. Så eksamensformen er afgørende for, hvad vi kan få til at lykkes undervisningsmæssigt. Og der findes utrolig mange forskellige former for eksamen, og de har nogle fordele og nogle ulemper. Men det er også klart, at nogen kan være valgt forkert, hvis det er sådan, at man for eksempel stiller de studerende til regnskab skriftligt til eksamen, og al behandling i seminaret er mundtlig. Så er der et eller andet her, der ikke passer sammen. Og det bør man overveje. Så et kvalitetsparameter kan være, om tingene er alignede. Altså hvis I kigger på jeres studieordning og jeres fagbeskrivelse med det blik, så skal I nok finde noget at interessere jer for. Udover eksamensformer, så er der forskellige udprøvningsstrategier, man skal tage stilling til. Hvis man altid har karakterbedømt hjemmeopgaver, hvor de studerende kun bliver stillet til regnskab for det, de selv har arbejdet med, så kan det godt gå ud over de studerendes engagement i bredden. Hvis det rygtes, at man altid stiller spørgsmål i en del af pensum, så kan det godt gå ud over bredden. Hvis man synes, man skal spørge de studerende om alt det sofistikerede og svære, så kan det måske godt have noget at gøre med karakterniveau. Og så videre, og så videre. Der er noget her, vi skal tage stilling til og begrunde. Og så er der endelig en hel masse undervisningsformer, som vi skal tage stilling til. De har styrker og de har svagheder. Og det jeg gerne lige her vil gøre opmærksom på, det er, husk også, at vejledning er en undervisningsform. Den har et lidt usynligt liv nogle gange. Den kører lidt stille inde på undervisernes kontor. Men den er vigtig, og man kan ikke forestille sig et universitet uden. For så kan man ikke lære folk at arbejde efter fags teori, empiri og metode. Så den skal også ressourcesættes. Den skal være synlig, og den skal være kompetent. Og den skal for så vidt også evalueres. Og det plejer den ikke at blive, fordi vi tænker undervisning herover. Og endelig, så er der alt det selvorganiserede, som vi jo lige har fået repeteret, hvor afgørende alt det arbejde, de studerende laver mellem timerne er. Så hvad kan vi gøre for at hjælpe dem til at have nogle fornuftige strukturer og nogle fornuftige kollegaer at arbejde sammen med? Det er nogle af de spørgsmål, der rejses her. Og så kommer vi til det, vi skulle snakke om i dag. Nemlig, at vi kommer til den sidste cirkel, hvor vi adresserer det digitale. Det vil sige, at vi adresserer gennem hvilke medier vi underviser. Og der har vi jo vendt os til noget, så vi næsten engang kan se, at det er medier. Vi har vendt os til, at vi underviser ved hjælp af bøger, artikler, materialesamlinger, ting, der bliver langet over disken ned i studieadministrationen, ting, der bliver cirkuleret rundt i dueslag. Vi har undervisningslokaler, der ser sådan her ud med stoler og borde, og hvordan opstillingen nu er. Og alt det der, det er som det skal være. Pointen er bare, at nu har vi fået et supplement. Konsekvensen af, at alt det materiale, vi bruger, er digitaliseret. Filer af enhver slags, som vi kan sus rundt med på nogle helt nye måder, gør, at vi nu kan noget andet. Og det vi kan, det er, at vi kan mødes i et digitalt rum. Vi kan mødes på en undervisningsplatform eller på en hjemmeside, der hører til undervisningen. Og der kan vi udveksle informationer. Men hvis vi har investeret i nogle rigtige learning management systemer, og det vil sige systemer, der er skræddersyet til at understøtte undervisningsforløb. Altså en hjemmeside, hvor man kun har tænkt i at få alt det til at være der, som man har brug for, når man skal undervise. Hvis vi har sådan et fornuftigt learning management system, så kan vi, udover at vi kan udveksle mail og undervisningsmateriale, så kan vi også udveksle alt muligt andet, videofilm, alt muligt andet, der er digitaliseret, billeder for den sags skyld. Men vi kan også bruge det som et sted, hvor vi samarbejder.
hvor de studerende bliver inddelt i grupper, hvor de løser opgaver, hvor de uploader ting, hvor de kritiserer hinanden, hvor de stiller spørgsmål til hinanden og til os. Så udover at det er et sted, hvor vi kan have en hel masse viden liggende, som vi deler, så kan man samarbejde. Og det betyder, at vi nu også kan tænke i baner af, at vi har blog, diskussionsforer, wikier osv. osv. Og pointen i det her, det er, at det her skal jo ikke pludselig til at erstatte det her, men vi skal på nogle fornuftige måder finde ud af, hvordan det her det kan supplere hinanden. Og den undervisningsmæssige virkelighed fremover, det er, at der altid er 2 klasselokaler, hvor aktiviteten kan foregå, når vi har med campusundervisning. Det kan foregå i det fysiske, og det kan foregå i det elektroniske. Og nogle gange så vil det være 90% her, og så bare lidt materialeudveksling her. Men nogle gange vil det også være omvendt, at vi mødes nogle få gange, og så er resten en samtale, der kører på nettet. Og nogle gange vil det være 50-50. Og enkelte gange, hvis I skal undervise kineserne, så er det 0-100, så er det fjernundervisning. Men det interessante her er ikke fjernundervisning. Det interessante er, hvad dagligdagen på campus er fremover. Og den er, at vi har 2 undervisningslokaler. Det har I formodentlig allerede. I har et eller andet learning management system bag jeres kurser på nuværende tidspunkt. Spørgsmålet er, om det er godt nok. Men det er den nye virkelighed. Og den giver os nogle muligheder for at hjælpe med at strukturere de studerendes arbejde imellem timerne. Den kan også måske endda effektivisere vores undervisning, enten så den er mere effektiv, eller så den er mere kosteffektiv. Det er sandsynligt. Så det her, det er den nye virkelighed. Men det er ikke en, der pludselig fejrer alt andet væk. Nej, det er bare endnu en valgmulighed, når vi kommer til medierne. Sammen med alle de andre valg, vi altid gør, eller bør gøre, når vi tilrettelægger undervisning. Så et undervisningslokale kan se sådan ud, men et undervisningslokale kan også se sådan her ud. Det er 2 af mine kollegaer, som er rasende dygtige, og som arbejder ihærdigt på at hjælpe undervisere på Aarhus Universitet til at bruge det digitale rum. Så det her, det er hjemmesiden for et kursus, der hedder Go Online for medarbejdere. Her er det undertegnede, der er ved at introducere stof til adjunkter, som også er på kursus. Så vi skal vende os til, at vi kan være til stede på forskellige måder, flere forskellige steder. Og når vi vender tilbage til vores opgave, så har vi nu muligvis hjælp til at få det her til at lykkes. Og lad mig slutte af med nogle få eksempler på, hvordan sådan noget måske kunne se ud. Noget af det, vi arbejder en del med hos os her i den spæde start, det er at arbejde med læringsstier. Det hedder også nogle gange andre ting, men vi kalder det læringsstier. Og det vil sige, det er pakker af informationer og opgaver, som læreren laver til de studerende. Og sådan en pakke kunne bestå i, at man fortæller dem, hvilket materiale de skal læse, og måske endda lægger det lige ved hånden på hjemmesiden. Det kan også være, hvilket materiale de skal se. Det kunne være min forelæsning, som jeg har gået i podcaststudiet for at holde, i stedet for at gå i undervisningslokalet. Så kunne de se den hjemmefra. Hvis det alligevel kun er envejskommunikation, så kunne de i og for sig godt se den hjemmefra, så kunne vi bruge tiden på noget andet. Det kunne være et interessant valg. Jeg kunne også sige, at jeg har gjort mit bedste for at forklare et svært begreb, der hedder alignment. Men prøv lige at klikke ind på YouTube-videoen. Her er en, der har fået en temmelig god idé til at forklare, hvad der er kernen i alignment. Prøv at se også det. Så skal I lave nogle opgaver. De skal uploades. Måske skal de læse nogle af deres medstuderendes opgaver. Måske skal de give kommentarer. Måske skal de fremsende spørgsmål til forelæseren forud for, at vi mødes vedrørende stof, de alligevel ikke forstår. Og på den måde, så kan vi mødes forberedte. Vi kan simpelthen få niveauet i samværet op ved at bruge nogle af de her ting til at få flyttet noget arbejde forud for vores møde. Vi bruger det her på... det er ikke mig, der bestemmer her, kan jeg se. Vi bruger det her på vores egne kurser, fordi vi gerne vil lære det fra os, og vi har
adjunktkurser, hvor vi mødes 50 timer med adjunkterne, men de arbejder 100 timer forud for og imellem vores møde. Og det er noget af det, der er ved at blive flyttet over i den undervisende organisation på vores fakultet. Det her, det er sådan elementer i det, der nogle gange bliver kaldt the flipped classroom. Og det vil sige, at man drosler envejskommunikationen og stofgennemgangen ned, mens vi er sammen, og flytter det foran, og bruger tiden til drøftelse, til diskussion, til analyse af cases, anvendelse af viden, når vi er sammen. Lad mig give et enkelt andet eksempel på brug af sådan noget undervisningsteknologi. Mange learning management systemer har den mulighed, at man kan stille en wiki til rådighed for grupper, så de studerende kan skrive i den særlige tekst, som er egnet til at arbejde sammen, skrive noget, og som registrerer, hvem der har skrevet hvad, og hvornår tingene er blevet ændret. Altså ligesom Wikipedia, sådan nogle arbejdsværktøjer findes i de fleste learning management systemer. Her er en adjunkt, der har brugt det i sin undervisning. Hun var involveret i bachelorundervisning, og meget bachelorundervisning handler, eller der er ofte nogle fag, der handler om at gennemgå kongerækken. Altså, hvem er kongerne inden for kognitionspsykologi? Så tager man den ene teoriretning efter den anden. Eller hvem er kongerne inden for politisk teori og idéhistorie? Hvem er kongerne? Altså, der er sådan en teorigennemgang, som er sådan klassisk. Hun havde en inden for politisk teori og idéhistorie. Og hendes problem, synes hun, har været, at de studerende ikke af egen drift tager notater. De arbejder ikke nok med stoffet, de kondenserer det ikke, de fastholder det ikke gennem deres egen notattagning. Det ville hun gerne have dem til, så hun delte dem ind i grupper. Og så sagde hun, læsegruppe 1, I har den opgave, at I hen igennem semesteret skal skrive en wikitekst, hvor I samler alt det, der handler om Platon op. Og derefter skal I lave samtidig så skal I lave en wikitekst, hvor I adresserer et begreb, nemlig begrebet retfærdighed. Alt hvad Platon har sagt, men i øvrigt hvad alle de andre filosofer, vi kommer til at snakke om, har sagt om det begreb. Så de fik en konge og et begreb. Nummer 2 fik Aristoteles og begrebet styreformer, men det skulle de også forfølge igennem hele semester. Og den tekst, den indgik i eksamensgrundlaget. Og det sidste er vigtigt, ellers får man ikke nogen til at skrive hele semesteret. Så det er et eksempel på, at et valg på mediesiden skal have konsekvenser op på eksamenssiden, ellers så virker tingene ikke. Altså givet som eksempel på, hvordan man måske kan bruge nogle af de her teknologier. Og det jeg vil understrege, det er, at educational IT, det er ikke én ting. Educational IT, det er tusindvis af ting. Og der er nogle få ting, der er interessante for jeres undervisning, og så er der en hel masse, der ikke er interessant for jeres undervisning. For eksempel så vil I nok ikke investere 1 million i et program, der simulerer nogle laboratorieøvelser, hvor man dissekerer frøer. Men det er vældig interessant over på medicinstudiet. Det er fordi, det er meget, meget billigere at trykke på enter og få en ny frø, end det er at slå en ihjel forkert, og så skal have en ny frem og så videre. Så det er interessant der. Så educational IT, det er ikke en pakke. Det er nogle muligheder. Og der skal man jo lave nogle afvejninger og sige, hvad tjener gode didaktiske formål i mit fag? Nu kommer de sidste få eksempler, så er vi i mål. Der var så en mere til forberedelse. Det er en, der laver screencast. Det vil sige, laver filmer, skærmbilleder og sine forklaringer til, hvad der foregår på skærmen. Og her var det gennemgang af meget, meget vanskelig matematik. Og problemet er, at nogen på det økonomifag er rigtig dygtige til matematik, og nogen kan ikke finde ud af det. Og så har han interesseret sig for, hvor studerende står af. Så har han identificeret 6 kernebegreber, hvor rigtig mange får vanskeligheder. Og så har han taget sig god tid til at forklare det, lagt det op som film, og så kan folk se det igen og igen. Og når man lægger det op på et learning management system, så er der en masse tracking-faciliteter. Så han kan jo se, hvor mange der bruger det, hvornår de bruger det. Og han kan se, at det er blevet benyttet rigtig meget, og han har også spurgt i evaluering til, hvordan folk havde oplevet det, og fået nogle meget, meget positive evalueringer tilbage. Altså givet som eksempler på, hvad vi kan med sådan noget, vi ikke kunne før.
når vi er sammen, så kan vi måske bruge response-systemer, så kan man stille spørgsmål, så auditoriet på alt fra 30 til 600 kan svare, hvad de mener, ikke om et politisk spørgsmål, men hvad er det faglige rigtige svar på spørgsmål, så man kan få meget omgående feedback fra, om de studerende har forstået det, man står og taler om, og man kan organisere det sådan, at man stiller spørgsmål, og lader man de studerende undervise hinanden i 5 minutter og stiller spørgsmål igen. Det er sådan en hel industri efterhånden, men som er meget veldokumenteret, at det er effektivt. De af der interesserede skal læse en bog af en, der hedder Masur, en underviser på Harvard Universitet, en underviser i fysik. Det er det tætteste, vi kommer på noget, der ligner et forsøg, der beviser, hvor effektiv aktivering selv i en forelæsningssituation er. Godt. Og endelig er der forskellige folk, der har arbejdet med, hvordan man kan give feedback på forskellige vis, hvordan man kan organisere elektronisk de studerende hjælp til med at give feedback til hinanden, måske med en lærervejledning, eller hvordan man kan have noget multiple choice-agtigt med nogle meget fyldige svar. Syddansk Universitet i Danmark har på jurastudiet investeret et helt semesters arbejde for en person, de fik nogle tilskudsmidler, til at udbygge sådan en feedback-maskine, kan man sige. De studerende, de kunne svare på nogle spørgsmål, og hvis de svarede rigtigt, så fik de en udførlig begrundelse for, hvorfor det er rigtigt. Hvis de svarede forkert, så fik de også en udførlig begrundelse for, hvorfor mange tror, at det er rigtigt, men hvorfor det alligevel ikke er det. Og de kunne arbejde med taksonomiske niveauer helt op til anvendelse. Altså de kan simpelthen give cases, hvor de beder de studerende om at tage stilling til, hvad er det juridiske problem i den her historie. Så de investerede betydelige midler, men de kan jo også bruge den år efter år efter år efter år. Så den er kosteffektiv og giver nogle folk, der ikke er vant til akademisk uddannelse og ikke er vant til jura, nogle muligheder for at få feedback på deres forståelse i løbet af første semester. Hvad kræver det her? Det kræver, at man har et solidt teknisk fundament, en learning management system, som kan noget. Og det er en hel kapitel for sig at få kigget ud i markedet og få valgt noget, man tror er hensigtsmæssigt for det meste universitet og få det implementeret. Det er alt andet end enkelt. Og hvor man vel og mærke har det ambitionsniveau, at man ikke bare skal have et nyt posthus, men man skal have et nyt undervisningslokale. Og så skal man have veluddannede undervisere. Det her, det kommer bestemt ikke af sig selv. Og det vil også være urimeligt, hvis I som selvstudie skal gå ind i det her. Så det kræver, at man har en systematisk tilbud om kompetenceudvikling blandt undervisere. På mit center, der har vi 9 fuldtidsansatte, og de 6 af dem, de laver ikke andet end at lave kurser, hvor de lærer undervisere at bruge det her på avancerede måder. Med direkte adresse ind i deres fag. Sådan at de bliver eksponeret for nogle muligheder, men så handler hele kurset om at lave nogle eksperimenter i eget fag, og de får produktstøtte et helt semester. Og først når vi er oppe på en meget stor kritisk masse, kan vi forlade os på sidemandsoplæring. Men der skal en massiv indsats til, hvis det her det skal flytte noget. Godt. Så hovedpointen fra starten, den står også her, at hvis vi skal have glæde af Education IT, så skal det spændes for den vogn, og ikke de andre. Og det er opgaven, og det er retningen. Men med det udgangspunkt mener jeg faktisk også, det er interessant. Tak. Hvad betyder kvalitet i uddanning utifrån din position? Det betyder, at de studerende har lært et stofområde på en grundig måde, der har at gøre med, hvordan forskere arbejder med stoffet. Så hvis jeg skulle sige det kort, så er kvalitet i universitetsundervisning, at de studerende har dybdelært et udsnit af forskersamfundets viden. Det er den indviklede måde at sige det på. Hvis man siger det helt direkte, så er det, at de studerende har lært noget. Hvad trængs for, at man skal opnå kvalitet i uddanning? Undervisning på universitetet er en kompleks ting, så hvis man skal have kvalitet i undervisningen, så skal man dreje på mange knapper. Og dem, der kan dreje på de knapper, det er først og fremmest underviserne. Så
det vigtigste, man kan interessere sig for, det er undervisningskompetencerne hos de forskere, der underviser. Derefter så handler det også om, hvad de studerende gør. Og dybest set så er det de studerende laver sammen med underviserne, der afgør kvaliteten. Og for begges vedkommende gælder, at man skal lære det. En meget vigtig kvalitetsparameter i undervisningen handler om, hvor velforberedte både undervisere og studerende er. Vi har lavet undersøgelser, der viser, at de studerende ikke altid er fuldtidsstuderende. Og det er en stor opgave at motivere de studerende, gøre undervisningen spændende og meningsfuld, sådan at vi har velforberedte studerende, der arbejder, hvad der svarer til en fuld arbejdsuge med deres studie. En anden vigtig parameter handler om, at undervisningen er veltilrettelagt. Det vil sige, at der skal være tænkt nøje over, hvad er det rigtige indhold på et nuværende tidspunkt i faget. Hvad er målsætningen? Har vi nogle fornuftige eksamensformer, nogle fornuftige undervisningsformer, og i den tid, vi lever, er det også vigtigt, at man overvejer, hvornår brugen af educational IT eller digitaliseret undervisningsmateriale kan blive til nytte. Kjempefint.